Hej, så er min problemformulering. Gud, jeg skulle nok lige starte med at fortælle, at det her det er min videopræsentation af min geografiske selvvalgte case. Så min problemformulering lyder på, hvordan kan man gøre transporten i byer mere bæredygtig, og hvilken rolle spiller nudging i menneskers adfærd. Så som metoder har jeg valgt at se på noget situeret læring, som vi har arbejdet med i geografi. Det handler altså om at få eleverne ud i de her praksisfællesskaber. Vi siger farvel til noget udenadslærer, til noget til noget lærersnak. Vi siger farvel til, at det skal foregå i klasselokalet. Og så handler det om at få eleverne ud og arbejde med stoffet meget praktisk set. Så ja, det er meget håndgribeligt. Så har jeg valgt også at bruge kooperativ læring, som går virkelig godt hånd i hånd med. Det handler altså om, at eleverne skal have mulighed for at udforske det faglige og det sociale på samme tid. Og det synes jeg også er super relevant for geografifaget, fordi at det er udskolingselever, og ofte så glemmer man måske det her med, at de faktisk stadig skal udvikle deres sociale fagligheder. Og derfor så synes jeg, at det var meget interessant at se på. Så ja, hvad er mit projekt overhovedet? Jamen, det går ud på, at de skal udforske FN's verdensmål, nummer 11 og nummer 13, og nummer 11, det er jo det her med bæredygtige byer, bæredygtig transport. Og nummer 13, det var vist bare det her med en god verden. Var det ikke det? Hvad var det nu, det var? Gud, jeg glemmer det hver eneste gang. Klimaindsats, der var den. Yes, thank you. Okay. Så ja, det er det, de skal arbejde med. Så vi kører noget introduktion til forløbet til at starte med, og så skal vi faktisk ud på en tur allerede, når vi har brugt noget tid på at få introduceret nogle begreber og få åbnet op for det her emne. Ud på tur i nærområdet, se på, hvor kan vi se nudging, hvor kan vi se transportmuligheder, hvor kan vi se noget infrastruktur i forhold til trafikale knudepunkter, i forhold til noget urban, tænkte jeg. I don't know. Ja, og så tilbage til skolen og køre noget opsummering på dagen. Og så er der den her film fra DR, som handler om nudging, som er super spændende, som handler om, hvor godt det kan være, hvor positivt det kan være i forhold til at skabe en bedre verden. Så det er jo ikke nudging, det kan ligesom bruges som et redskab til at ændre klimaet, tænker jeg. Nå. Og så slutter vi af igen med logbog. Det kan godt være, jeg glemte at sige det. Vi starter ud med at skrive logbog. Hvad ved de om emnet? Så har de ligesom fået styr på det. Og så slutter de undervisningen af med logbog. Så det kommer sådan lidt full circle. Starter vi næste undervisning op med det samme. Med at starte ud med logbog, altså. Og så går de i gang med et produkt, som de skal lave i grupper. Så de skal ud og stille spørgsmål, interviewspørgsmål til deres produkt. Der skal stiliseres lidt i forhold til, hvad de kan spørge om og sådan noget. Vi laver lige en gennemgang af, hvordan laver man sådan en interview. Hvordan laver man sådan kvantitative undersøgelser. Og så skal de udarbejde deres produkt, og det skal være noget, som ligesom er muligt. De skal lave en lille prototype, nemlig. Og så skal de til sidst fremlægge det foran klassen. Og det leder mig jo lidt videre til, hvad er mit evalueringsdesign? Jamen, jeg har valgt meget åbenlyst, meget originalt, at det skal være summativt. Og hvad er summativt? Det betyder sådan lidt, at vi vurderer på endeproduktet og på deres prototyper. Så det er noget i forhold til, er der noget geografisk analyse? Kan de formå at sådan analysere geografisk? Kan de tage de her geografibriller på? Og så er der noget i forhold til noget refleksion, noget
faglig refleksion og noget didaktisk refleksion. Hvorfor har vi gjort det her? Hvordan har vi gjort det her? Hvordan spiller verdensmålene en rolle i hele det her projekt? Ja, og så noget relevans, ikke? Så hvorfor er deres produkt relevant? Så ja, hvordan går det hånd i hånd med verdensmålene, og ja, er det realistisk? Så ja, det var lidt tanken. Og så selvfølgelig formativt. Og formativt, hvordan? Logbog. Yes. Det er en god måde, hvorpå de ligesom kan følge deres egen udvikling, samt mig. Det er også virkelig fedt som lærer, så de kan også ligesom evaluere deres egen udvikling. Det er ligesom lidt mere noget, som foregår sådan forløbende, kan man sige det. Ja, det er jo også meget fint, tænkte jeg. Cool. Jeg tror egentlig, det var det. Jeg tjekker lige, om der er andet, jeg skal gennemgå. Studerende identificerer lærerfaglige problemstillinger. Yes, rettet mod undervisning. Got it. Fagdidaktik. Yes. Problembaseret undervisningsforløb. Geografifagligt, fagdidaktisk, kvalificerer valgte case. Ja, okay. Undskyld. De skal jo ligesom også lære at tænke kritisk. Så sådan, de skal kunne arbejde med ligesom at løse problemstillinger. Så derfor tænker jeg, at det er fagligt relevant for dem. Og ja, de får noget viden om kultur, om national og international geografi, faglighed. Jeg skulle have stoppet den for et minut siden, men ja, det tænker jeg.